og jeg er her for at lave en video om VR overhovedet ikke. Det er fordi, at alt det folk har troet, det er simpelthen bare noget deres fantasi, eller ellers er det bare ønsketænkning. Fordi VR findes ikke. Det er lige så sandt, som jeg står her og jeg kan knipse under skærmet. Hvad er der sket? Hvad? Hvorfor er jeg kjole på? Hvad er jeg udenfor? Det er koldt. Hvad er det for nogle lys? Hvor kommer de lys fra? Der kommer de lyser. Har jeg blomster i håret? Hvad der sker der? Hvad sker der? Jeg prøver at knipse igen og se om jeg kommer væk. Hold op, der gør ikke meget plads. Men hvor er det nu endt, altså? Du er i nissernes verden. Hvorfor er jeg i nissernes verden? Fordi du har stået mod feerne. Har jeg været det? Fordi du ikke tror på dem. Nå. Og nu er du ved godt, at fære findes ikke. Men jeg ved, at de er derude for. Nej, de er ikke. Fære findes ikke. Forstår du det? Kender du ikke så? Har I klaret det bedste? Nå, så det var sådan, det skete. Prøv at se. Nu skal du se, hvad din mor prøver at forsvare dig fra. Hvad laver du inden på mine enemærker? Jeg tilkalder min trold. Trold? Nå, så det var derfor, at hun altid har hævet feer. Ja, fordi hun mødte feerdronningen en dag, og så fik hun jagtet trolden efter sig. Nå, det lyder som en traumatisk oplevelse. Ja, og nu sender vi jer tilbage. Hvad? Nu er jeg tilbage her. Nå, men ja. Så kan vi vist ikke sige, at jeg ikke vindes. Det gør Nisse Umbart også. Og fortidsrejse. Nå, ja. I hvert fald, at jeg findes.